Jenny, hvad laver du? Hej. Jeg vil snakke om menstruationskopper. Hvis man ikke vil høre om menstruationskopper, så skal man gå nu. Okay, vi ses. Hygge jer. Hej. Det er mig, der er Jenny fra Ego. Og det plejer at være mig, der sidder bag kameraet, men i dag sidder jeg foran, fordi nu skal jeg snakke om de her. Det ved Brian ikke helt så meget om, som jeg gør. Jeg har brugt menstruationskoppen i 8 år snart, og det er noget af det bedste, der er sket i min menstruerende liv nogensinde. Koppen er fantastisk, og hvorfor skal man bruge koppen? Det er der flere forskellige grunde til. Og det er blandt andet, der er ikke noget skrald forbundet med det. Du smider ikke noget ud, du skyller ikke noget ud. Den er bare, som den skal være i dig hele tiden. Og du skal heller ikke huske at pakke tasken med alt muligt, når det er menstruation. Du har den bare med dig hele tiden. Og det er virkelig, virkelig smart. Du sparer penge. Du køber den en gang, så har du den i hvert fald i 10 år. Du bruger den bare igen og igen. Nu har jeg så også 2 forskellige faktisk, fordi sådan er jeg er sådan lidt en kopnørd. Men jeg har sparet rigtig, rigtig mange penge over de sidste 8 år. Jeg synes også, den er fantastisk, fordi der ikke er noget lugt forbundet med at bruge koppen, som når man for eksempel bruger bind. Og ja, det kan godt være en lidt ulækker ting at tale om, men for mig betyder det altså rigtig meget, at menstruation bliver en lidt mere æstetisk oplevelse, og en mere renlig oplevelse. Og så vil jeg også sige, at koppen lænser altså ikke skeden af fugt på samme måde, som en tampon gør for eksempel. Tamponer efterlader lidt fibre i skeden, og i det hele taget bare tørrer den lidt ud, og det sker altså ikke med koppen, og du beholder din pH-balance også i skeden. Så der er bare rigtig, rigtig mange ting, der taler for det her. Hvordan bruger man så koppen? Jamen altså, man sørger først og fremmest, at koppen er ren, og det kan man jo gøre ved at koge den i en gryde i 5 minutter, eller hælde den over med kogende vand, hvis den ellers er forholdsvis ren. Man skal ikke bruge sæbe med den, det er ikke en god idé. Så bare koge den med helt almindelig vand, det er toppen. Så skal man også sørge for, at ens hænder er rene. Og det er altså rigtig, rigtig vigtigt, fordi der er stadigvæk en fare for, at man kan føre nogle bakterier op i skeden, og det kan også forårsage nogle infektioner, så det skal man altså simpelthen sørge for. Og så sørge for, at ens negler også er sådan velklippet, så man ikke kommer til at ridse sig og sådan. Det er bare sådan almindelig sund fornuft. Jeg vil sige, at du skal tømme den mindst 2 gange i døgnet. Og de siger også, de fleste producenter, at du skal højst have den siddende i 12 timer max. Men tøm den en gang om morgenen, når du vågner. Tøm den om eftermiddagen, når du kommer hjem fra arbejde. Og så tøm den igen om aftenen, når du går i seng. Og her kan du så lige skylle den under hanen, eller hvis du gerne vil koge den, det kan du også. Det tager ikke så lang tid. Med bare lidt kogt vand fra kedlen. Og så op igen. Og det er altså ret nemt og hurtigt. Jeg kan i øvrigt også lige at køre den under hanen, inden den kommer op igen. Så glæder den altså lidt bedre. Nå, hvordan skal man så folde den der kop? Der er forskellige metoder. Og den første fold, som jeg egentlig brugte lige i starten, tror jeg, det var den der C-fold, som den hedder. Så folder du den en gang, og så en gang til, og så ligner det et C. Og den anden fold, det hedder et 7-fold. Der er mange folde i øvrigt, altså man kan gøre det på mange måder. Og så folder man den sådan lidt nede, sådan der, så ligner et 7-tal. Det er så et omvendt 7-tal, kan jeg se. Og så er der den der, hvor man sådan puncher den, så man trykker bare ned på den ene side, så bliver der sådan ligesom en lille rosette her. Den bruger jeg rigtig tit, bare fordi den er hurtig. Og så, hvis man i øvrigt har født et par børn, ligesom jeg, kan man nogle gange bare mase den op. Og så er det det. Og så skal man lige sørge for, at den sidder ordentligt, det vil sige sidder tæt, er foldet ud. Man kører lige en finger rundt for at mærke det. Og så kan man lige give det et lille bitte klem, for at skabe det der sug, der sørger for, at den sidder fast. Nå, hvilken kop skal man så bruge? Det er virkelig et godt spørgsmål, fordi der er simpelthen så mange forskellige på markedet. Der er forskellige størrelser, for eksempel den her, det er en Ruby kop, og det er en small.
Så det her kop vil være godt, hvis man ikke bløder særlig meget, og hvis man for eksempel ikke har født nogle børn. Og hvis man er teenager, så vil jeg sige, at den her var en rigtig, rigtig god starterkop, hvis man skal sådan ude i kopverdenen. Ja, er man over 30 og har født nogle børn, eller har født nogle børn, så brug den lidt større kop, det hedder medium, hvis det er en Ruby kop, eller ja, de kalder dem alt muligt, A og B størrelse osv. Men tjek hos de forskellige producenter. Og så skal man også finde ud af, jamen, hvor hård er koppen, hvor blød er koppen, for det har også noget at sige. Jeg synes, jeg kan virkelig godt lide blødheden af Ruby-koppen, men jeg kan også godt lide min anden kop, som er lidt mere hård i det. Den fungerer rigtig godt på et tidspunkt i mit cyklus, så det er noget, man sådan finder ud af hen ad vejen. Der er rigtig, rigtig mange ressourcer på nettet for folk, der har testet kopper. Find dem på dansk eller på engelsk. Der er en, der hedder Precious Star Pads. Jeg skal nok skrive det nede under den her video. Hun er brite, hun taler meget hurtigt, men til gengæld har hun testet alle kopper nærmest, der findes. Og hun har altså rigtig mange gode tips for, hvad for en kop passer lige præcis til dig. Nå, sidste spørgsmål, som jeg lige skulle besvare, som deler lidt vandene, det hedder, kan man bruge koppen med en spiral? Og det er altså cirka 50-50% med, om man kan eller ej, hvis man sådan lige søger på nettet. Så det vigtigste, jeg kan sige, det er, at man først og fremmest skal spørge sin læge. Og tjek med producenten af koppen, og se, hvad de siger om det. Og de fleste siger sådan nogenlunde de samme ting, og det er, at man skal vente 2 måneder, efter man har fået sat en spiral op, før man begynder at bruge sin kop. Så skal man også holde øje med de der strenge, der titter ud fra ens livmoderhals. Og dem skal man holde øje med, fordi at hvis de rykker sig lidt, så kan det godt være, at det er fordi, at brugen af koppen har måske suget dem lidt mere ud af plads. Så man skal bare generelt være meget opmærksom med sin krop. Det forlyder, at tamponer og kop er lige gode eller lige dårlige til at bruge med spiral. Ja, the jury's out. Der er stadigvæk for og imod. Men det, der er vigtigt at vide, er, at, og det er sådan også bare en generel ting, at når du har en kop på plads, og den skal ikke sidde helt op rundt om din livmoderhals. Dels fordi det gør faktisk ret ondt, når man menstruerer. Hvis der er noget, der rører ved livmoderhalsen, så får man menstruationssmerter af det decideret. Så den skal ligge lidt lavere i kroppen, end man lige tror. Og så inden man tager den ud, så skal man lige bryde det der sug, der er kommet. Så man trykker altså lige på koppen, og hvis man kan tippe den lige lidt til side, så der kan komme lidt luft i, så bryder man det der sug, og så kan man altså hive den ud, uden at det føles som om det tager noget med. Men det er noget, der sådan kræver lidt øvelse. Jeg vil sige sådan, når man går i gang med at bruge koppen, så går der altså 1 eller 2 cykluser, før man virkelig føler, at man har fattet, hvad det går ud på. Men det er virkelig det værd. Prøv det endelig. Ja, som sagt, vi har Ruby-koppen her i Egoego butikken i begge størrelser, small og medium, og jeg er altid tilgængelig for at stille spørgsmål, hvis I har brug for det. Og rigtig god kvindernes international kampdag.